Jeg hedder Isabella. Jeg hedder Emma. Og jeg hedder Cecilie, og vi er alle sammen førsteårselever på HTX Gas og Science. Hej, jeg hedder Mark. Hej, jeg hedder Anders. Og vi går i første Jeg hedder Mark. Og jeg hedder Anders. Og vi går i første af HTX Gas og Science. Hej, jeg hedder Jonas. Hej, jeg hedder Freja. Hej, jeg hedder Emilia, og vi går i første af her på HTX Gas og Science. Vi er individuelle individ. Christ, det er svært at sige. Vi kører faktisk. Gør vi det? Ja, grunden til, at vi har valgt at gå på HTX Gas og Science, er fordi, at det er en lille skole, og der bliver lagt meget vægt på den individuelle individ. Ja, fordi det passer rigtig godt til min videregående uddannelse. Jeg går simpelthen fordi, at det er dejligt tæt på, hvor jeg selv bor, og så er der de korrekte fag til at komme videre på uddannelsen. Jeg valgte, fordi jeg var i bobygning her, og jeg kan godt lide skolen med lærerne. Ja, det er det. Det er rigtig dejligt at få startet på ny. I starten, der virker det lidt svært med alle de ting, man får for, men man vender sig ret hurtigt til det. Og man får meget hurtigt sådan en struktur og orden på det hele. Og så er der bare nogle rigtig gode lærere og nogle rigtig gode elever. Så jeg synes, vi har et rigtig godt fællesskab, så det er fedt at gå her. Jeg er glad for at gå her. Der er et rigtig godt fællesskab her på skolen, men der er virkelig sådan et godt flow mellem første og andengærende. Altså andengærende har taget rigtig godt imod os. Jeg kan godt lide, at lærerne og alle er så venlige her, og har et virkelig godt studiemiljø, så jeg er rigtig glad for at være det her sted. Jeg er også rigtig glad for at gå her. Der er godt fællesskab, og det er hyggeligt at gå her. Jeg drømmer om at blive dyrlæge og hjælpe dyr ned. Jeg drømmer om at læse jura. Ja, jeg drømmer om at blive ingeniør. Måske have mit eget firma. Noget iværksætteri kunne også være meget fedt. Jeg har tænkt mig at lave et eller andet inden for kemi, så jeg har tænkt mig at tage studieretningen biokemi. Altså jeg vil gerne være noget inden for biokemien eller være fotograf. Det er et meget sådan vidt emne, men det er de to ting, jeg går mest op i. Alle fagene her, det elsker jeg at gøre i min fritid. Sådan kemi og sådan noget. Jeg synes, det er virkelig spændende, men det brandmand, det er virkelig bra. Jeg vil også rigtig gerne være dyrlæge og læse veterinærmedicin for store dyr, fordi det har jeg altid haft en interesse inden for. Jeg tænker også noget inden for kemi, siden jeg er den største keminørd. Især familien, det ligger til familien, men også biologi. Så noget i retning af noget molekylærforsker eller noget kemi, laborantarbejde. Godt. Hvor ser jeg selv om 10 år? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Ja. Om 10 år, så vil jeg lige være blevet færdig med min uddannelse, så jeg regner med, at jeg er i gang med at arbejde. Ja, jeg regner ikke med at have stiftet en helt stor familie endnu. Måske en kæreste og en lille hund eller noget. Jeg ser gerne mig selv som færdiguddannet og være glad for det, jeg laver. Jeg tror, jeg ser mig selv i retning af at bo for mig selv enten i en hus eller lejlighed sammen med en eventuel kæreste eller noget, og så have et fedt arbejde inden for det, jeg brænder for.